Hej, jeg hedder Torben Lausen og er fra Microsoft. Jeg vil gerne fortælle jer lidt om Windows Home Server. Windows Home Server er vores seneste operativsystem, der er en løsning på hjemmets behov for et centralt sted at gemme data og håndtere backup. Windows Home Server har to grundlæggende funktioner. Den første er storage. Home Server er en fleksibel løsning til hjemmets behov for at have et enkelt, sikkert sted at have alle data. Det vil altså dokumenter, foto eller video. Det giver også mulighed for at få adgang til dem, uanset hvilken PC man arbejder fra, eller om man har behov for at få adgang til dem tværs hen over internettet. Den anden funktion, grundlæggende funktion, der er i Home Server, er muligheden for at tage backup af alle PC'er, der er knyttet til Home Serveren. Det betyder, at hver eneste dag tager Home Serveren en fuld backup af alle programmer og indstillinger, af alle brugere og det, der er vigtigt lige netop for dem. Men lad os se på, hvordan det virker, og vi begynder nede i proceslinjen. Nede i højre hjørne i proceslinjen, hvis vi kigger der, kan man se et grønt hus. Det grønne hus betyder, at alting er godt. Hvis huset lyste blåt, vil det betyde, at der var en backup i gang. Er det gult, så er der en advarsel, der betyder, at der er noget, der skal tages hånd om. Lyser det rødt, er der noget, der er virkelig galt, og så må man hellere få fat på ens administrator. Men lad os klikke på den og se, hvilke muligheder man har. Man har mulighed for at tilslutte direkte til administrationskonsollen og få adgang til alle de indstillinger, der er på Home-serveren. Man har mulighed for at vælge at tage en komplet backup af sin maskine lige nu og her. Der er også mulighed for at få adgang til det data, der er på serveren. Der er også en genvej direkte på skrivebordet, men her kan man også vælge at tilgå det fra. Og ellers er det hele brugerinterfacet. Lad os se nærmere på, hvad man kan inde i administrationskonsollen. Man får et vindue op, som ser sådan her ud, og det eneste, man skal gøre, det er at angive sit password, og det er passwordet til Home-serveren. Det vil sige, det er kun den person, der har lov til at administrere serveren, der har det her password. Vi logger ind på maskinen. Som I kan se, er det en enkel og overskuelig brugergrænseflade, der nemt giver et overblik over, hvad det er, man skal håndtere. Den første, vi kigger på, det er computer og backup. Her har man mulighed for at se, hvilke computere, der er tilsluttet Home-serveren, samt om der er taget backup af dem, og hvornår der er taget backup af dem. Men lad os prøve at klikke på den PC, vi har taget backup af her, og man kan se, at det er en maskine, der hedder arbejds-PC. Den har et operativsystem, der hedder Windows Vista Ultimate, og status for den er, at der er taget backup af den, så alting er godt. Vi dobbeltklikker på den, og så får vi et billede af, hvilke backups, der er taget af denne PC, og hvornår de er taget. Vi klikker på den seneste backup, og så kan vi se, at det tog under 9 minutter at tage en fuld backup af den her PC. Og det gøres vel at mærke, mens brugerne arbejder på PC'en, uden at de kan mærke det. Og det er ikke nogen indflydelse på de programmer, man har åbnet. Det vil sige, sidder du i Word og redigerer, sidder du og spiller World of Warcraft eller andet, du kan få taget en backup, mens du bruger maskinen. Super nemt, super integreret og ikke til gene for nogen af familiens medlemmer. Man har også mulighed herfra at åbne den enkelte backup, så har man ikke behov for at gendanne en hel maskine, så kan man gendanne enkelte filer. Hvis man for eksempel ved, at for en uge siden, der lå et dokument på min desktop, det er det, jeg har behov for at få fat i. Så trykker man på Open, og så åbner den simpelthen en stifinder, og så browser man ned til den enkelte fil, man ønsker at gendanne. Når vi tager backup af en maskine, er der en del systemfiler, vi undlader at tage backup af. Og det er de typer af filer, der ikke er nødvendige for at gendanne maskinen. Temporære filer, pagefiler osv. Det betyder, at vi kan spare et sted mellem 4 til 8 GB på den første backup af den første maskine. Derudover er det kun forskellene mellem maskinerne, vi gemmer, og det er kun forskellene mellem de enkelte backup, der bliver gemt. Og hele det her apparat med at holde styr på, hvilke filer skal bruges til hvilken maskine til en given dato, det holder vi styr på i baggrunden. Det er ikke noget, man skal bekymre sig om. Lad os kigge nærmere på min account. Som I kan se her, skal man lige skrive sit fornavn og eventuelt sit efternavn. Og derudover skal man angive det brugernavn, som brugerne har på den PC, hvor de arbejder fra. Det giver en sikker adgang til data og sørger for, at brugerne altid har adgang til dem, uden at skulle tænke over, at de skal logge ind på serveren. Det sker automatisk og helt transparent for brugeren. Det er også herinde, vi ser på de enkelte foldere. Hvilke foldere har den enkelte bruger adgang til? Er det fuld adgang? Er det læseadgang? Eller har brugeren slet ingen adgang til en given folder? Og det er kun administratoren, der kan sætte de her indstillinger. Server storage. Det er herinde, man kan se, hvilke harddisker der er i systemet, og som vi kan se her, er der 2 harddisker tilsluttet. De er begge to internt i kabinettet, de er begge to på 500 GB, og den grønne ikon til sidst
viser os, at de opfører sig, som de skal. Har man brug for mere plads, køber man en ny harddisk og tilslutter systemet, og det er ligegyldigt, om den skal tilsluttes internt, eksternt eller hvordan den tilsluttes. Om der er 2, 3, 5 eller endnu flere harddiske i serveren, det er lige meget for den enkelte bruger. Brugeren vil altid opleve de samme foldere, de vil bare have plads til at gemme endnu mere. Hvordan det bliver håndteret i baggrunden, det sørger Windows Home Server for. Langt de fleste indstillinger er allerede lavet, men der er selvfølgelig mulighed for at justere på en del. For eksempel kan man under backup selv vælge, hvad tid på døgnet skal backup tages af hjemmets maskiner. Der er også mulighed for at vælge, hvor langt tilbage i tiden backup skal gemmes. Under passwords er der mulighed for at ændre administrator-passwordet, det vil sige det password, der skal bruges for at få adgang til selve home-serveren. Der er også mulighed for at sætte på, hvad niveau skal brugerens password være. Det vil sige, er der behov for et password, skal det være 5 karakterer, eller skal det være et komplekst password, der kræves af brugeren. Under Remote Access, der vælger man, om man ønsker webserver-funktionalitet slået til. Det gør man ved et enkelt klik på den øverste knap. Derefter skal man konfigurere sin router. Home Server forsøger ved hjælp af Universal Plug and Play at gøre det automatisk. Kan det ikke lade sig gøre, kan man logge ind på sin router og konfigurere det manuelt. Det sidste trin, man skal igennem, det er, at man vælger, hvilket domænenavn man gerne vil have under homeserver.com. Så for mig kunne det for eksempel være torben.homeserver.com. Det sidste, vi skal se på, det er add-ins. Add-ins er den måde, hvorpå man tilføjer ekstra funktionalitet til sin home server. Som I kan se her, er der ikke nogen tilføjet til systemet, men hvis jeg klikker på Available, så kan jeg se en liste af add-ins, som jeg har downloadet til min server. Det kan fx være add-ins, der giver mig mulighed for at styre klient-PC'erne, vække dem op, hvis jeg har behov for det, starte dem, stoppe dem efter mit behov. Det kan være en add-in, der giver mulighed for at streame content tværs ind over internettet. Det kunne også være en add-in, der giver mulighed for at tage online backup af min server, hvis jeg føler, at jeg har ekstra behov for det. Vil du vide mere om Windows Home Server, så gå ind på microsoft.com/Windows Home Server. Vil du have mere generel info om f.eks. hardware, software, guides, opsætning eller add-ins, så besøg wegotserved.co.uk. Tak for nu.